Ja, Jimmy her. I kan pt. Ikke lige se noget, fordi at det holder for skærmen. Vi skal lige dreje herhen, så får I lov at kigge med. Det er fordi, vi er på en hemmelig mission. Jeg skal vise jer noget rigtig nuttet, hvis de stadigvæk er her. Nu skal I bare se, I skal være helt stille. Jeg håber, de sidder der endnu. Så skal I se, om I kan lægge mærke til dem også. Det er ugleunger. Ja, du hørte rigtigt. Ugleunger. Jeg er bange for, at de er fløjen. Eller hoppet videre. Men nu må vi se. Det var lige det der med at huske, hvor det var henne. Så langt mener jeg ikke, det var nede. Jo, den er god nok, Jimmy. Og den sidder der sgu endnu. Ej, hvor godt. Kan I se den derinde? Prøv at se. Han er ikke kær. Den er da ikke ret stor. Så prøv at se, om jeg kan skrue kameraet af. Sæt lidt derinde af. Den er sgu da kær. Og så det ikke skal være løgn, så har vi faktisk en mere hernede. Han ligger og får noget sol nu. Det er jo lige det der med at moren og faren er i nærheden. Men ja. Jeg vil da gå hjem og få fat i en ornitolog eller et eller andet. Sådan nogle dyr, de skal da ringmærkes, skal de ikke det? Og vi har lidt styr på bestanden af vores sløre huleunger. Hvad det nu er for nogle ugler. Men jeg synes bare lige, I skulle se de to ugler i skoven. Hvorfor uglen i hulen? Og hvorfor fanden er de i skoven? Ja, det var en naturoplevelse fra Jimmys univers. Det var det. Hej hej.